Udjævning af ressourcer. Løsningen af de konflikter, som vi så i den forrige lektion, kaldes udjævning. I det arbejdsindsatsen bliver spredt over en længere periode. Opgaverne bliver forskudt eller opdelt, så overallokeringer undgås, og derved ændres en eller flere opgavers start eller sluttidspunkt. Udjævning den kan foregå på flere måder. Der er det, der hedder automatisk udjævning. Efter hver ændring af ressourcetildelinger, så finder programmet automatisk konflikter og udjævner automatisk. Manuel udjævning. Man vælger selv, hvornår udjævningen skal finde sted, og på hvilke betingelser. Med denne metode den kan man bedre følge og kontrollere, hvad der sker. Nogle konflikter kan ikke løses af project, og man er derfor nødt til at i gang med manuel udjævning. Ændring af projektplanen. Man kan bestemme selv, hvordan projektplanen eventuelt skal justeres, så konflikter kan undgås. Flere ressourcer, mindre arbejde, andre opgaver, andre tider osv. Ved hjælp af dialogboksen ressourceudjævning kan vi indstille Microsoft Project til enten automatisk eller at foretage manuel udjævning. Jeg går op i fanen ressourcer og klikker på den, og henne i gruppen niveau har jeg mulighed for at vælge udjævningsindstillinger, og herved der fremkommer dialogboksen. Dialogboksen den består af 3 grupper. Øverst har jeg udjævningsberegninger, hvor jeg kan indstille, om jeg ønsker, at det skal være en automatisk udjævning, der foretages løbende under indtastning, eller det er en manuel, som er nok mest anvendeligt. Vi kan også vælge her, at vi skal se efter overallokeringer på basis af de forskellige tidsintervaller, vi har valgt at anvende. I næste gruppe, der har vi udjævningsintervallet, hvor vi kan vælge at udjævne for hele projektet, som er det mest almindelige, eller vi kan udjævne for en afgrænset tidsperiode. I den nederste boks har vi indstillingerne, altså hvordan løser Microsoft problemerne med overallokeringerne. Der er forskellige indstillingsmuligheder hernede, hvor I kan læse mere under hjælp i programmet til, hvad de enkelte de betyder. Indledningsvis der er Microsoft Project opstillet til de mest almindelige allokeringsløsninger, og dem vil jeg også anbefale jer at fortsat bruge. Lad os lige prøve at se på, hvordan vi rent praktisk kan angribe det her med at udjævne vores ressourcer. Vi ved jo godt, det er Carlo her, og hvis jeg går over i mit Gantt-diagram og kigger lidt i det, jamen så kan jeg jo se herover, at Carlo han er jo installationsingeniør, og han skal jo lave en hel masse forskellige fagmodeller hernede, som vi havde tænkt os. Og det er i hvert fald det, vi har planlagt ham til. Hvis jeg ser på opgaven herude, så er der jo forskellige løsningsmodeller. Jeg kan vælge at lave en manuel flytning af Carlos aktiviteter hernede. Jeg kan vælge at klippe dem i stykker og dele dem ud, sådan at han kan lave dem i den her periode, som vi har heroppe. Fordi hvis jeg kigger på Carlos aktiviteter, så er der masser af slægt, der er jo egentlig plads nok til, at han kan lave dem. Fordi fagmodel arkitekt er jo den, der tager længst tid. Den starter jo her og slutter her. Så det drejer sig om, det er altså, at jeg skal have flyttet Carlos aktiviteter ud og ligge herude i rækkefølge, enten samlet eller delvist, sådan at han kan udføre dem. Men det er jo lidt ligegyldigt, fordi jeg ved jo, at Carlo han har den fornødne tid til rådighed til at løse det her, så det gør han herude. Hvis vi går op og kigger på vores teamplanlægning fra tidligere, så har jeg faktisk mulighed hernede for at begynde manuelt at flytte dem. Men det er en lidt stor opgave, og det kan være lidt uoverskueligt. Nogle gange så kan det være lettere at begynde at vælge at sammenkæde opgaven, altså arbejde mere præcis med afhængighederne, for at det her det kan lykkes. For det er bestemt ikke alle det er ikke alle problemer, Microsoft Project de kan løse selv med en udjævning. Jeg går i stedet tilbage til min Gantt-diagram og prøver at kigge lidt på det. Hvad for nogle muligheder har jeg?
Hvis jeg stiller mig her i Gantt-diagram og kigger på den hernede, så har jeg jo de her 4, og dem prøver jeg til indledningsvis at lige at markere, fordi det er jo dem, det kommer an på. Så har jeg mulighed for at gå op i ressource, fordi vi jo netop inde og se i vores udjævningsindstillinger før. Og hvis nu jeg vælger heroppe i mit niveau heroppe, så har jeg mulighed for at bede maskinen om at udjævne det. Jeg vælger i vores tilfælde, at den skal udjævne ressourcen, og se hvad der sker. Det er Carlo, kommer den frem og siger, det er galt med her, og jeg siger udjævne nu. Og straks kommer maskinen frem med en løsning, hvor Carlo ikke længere er i brug 100%, eller rettere sagt flere 100% samtidig. Det er jo et eller andet sted fint acceptabelt for mig det her, fordi det drejer sig om, det er jo bare, at Carlo han skal have den fornødne tid til at kunne løse det, at han skal lave sin VVS, sin el, sine forsyningsledninger og afløbsmodeller, som vi kan bruge i vores totalmodel. Og om det kommer på det ene eller andet tidspunkt, er lidt ligegyldigt for mig. Det, der er vigtigt her, det er, at føringsvejen er skabt, og det gøres jo i et nært samarbejde hen over forløbet her sammen med arkitekten. Vi prøver lige at se på en anden løsningsmodel. Jeg har stadigvæk markeret hernede. Jeg har også mulighed for heroppe at sige udjævn markeringen. Det giver det nøjagtigt det samme billede. Den sidste, jeg lige vil nævne her, det er, at vi har mulighed for, at hvis vi har rigtig mange af de her røde mænd, altså hvor vi har overallokeringer, så har jeg mulighed for at udjævne hele projektet på én gang. Det medfører oftest, at projektets længden eller varigheden, den samlede varighed af projektet, forøges. Så det skal man lige passe lidt på med at bruge. Det er oftest bedre at tage dem konflikt for konflikt, og så prøve at se, hvor kommer vi hen. Så har vi mulighed for at agere på den enkelte.